Hej, jeg er Kasper. Vil du forbedre dit badeværelsesmiljø på en enkel, effektiv og økonomisk måde? Nu præsenterer Sanimate stolt deres nye 3. generations Saniflex-børste. Den er forbedret og opgraderet hele vejen rundt. Produceret af 90% genanvendte kvalitetsmaterialer. Rengøringshovedet er et helt nyt design og langt mere effektiv. Man rengør lidt kummen med de bløde kanter og effektive skrufferibber. Det nydesignede håndtag er ekstra langt og ergonomisk udformet, så brugeren altid har fuld kontrol. Et af de store fordele er, at Saniflex er børsteløs og vandafvisende. Du undgår ulemperne med en børste, der spreder vand, bakterier, samler papirrester og en holder med gammelt toiletvand. Sanimate forbedrer hygiejnen markant, og med det flotte væghængt design gør det også en stor forskel. Vægholderen opsættes nemt med 3M-tape, og holderen har en smart detalje, nemlig et låg, som åbner og lukker automatisk, så børsten er altid gemt af vejen, når den ikke bruges. Det er så smart tænkt. Det er dansk design, når det er bedst. Gennemtænkt, flot og passer ind i et hvert toiletmiljø. Det er også nemt for rengøringspersonalet at rengøre omkring toilettet og omkostningsbespare. Så hvis du vil opgradere dit toiletmiljø på en enkel og billig måde, får du med Sanimate en moderne design, genanvendte materialer, bedre hygiejne og lang levetid. Det er ikke et smid væk produkt, og det er klar fordel. Derfor vil jeg klart anbefale Sanimate, når du vælger din næste toiletbørste.